Snart få noget at drikke, så. Så kast noget igen. Hvad? Hvorfor er køleskabet åbent? Okay, så luk lige det igen, ikke? Jo, du må gerne tage en juice. Lukker du så køleskabet til? Tak. Så må jeg gerne få noget. Når jeg fordi når man er så jeg har bare Den her, det skal lige åbnes, og så skal du holde lidt på snoren. Skal jeg hjælpe dig, skat? Bare lad være med at gøre det som far. Den vil ikke gøre det som far. Skal jeg hjælpe dig? Men med den der juice,